Ja, det er jo nok. Og når jeg kigger rundt her, så ser jeg, at vi stod lige og snakkede om derovre, nærmest 80% af dem, der er her i dag, det er sådan ægte kunstnere. Og uden at fornærme nogen, så vil jeg også sige, at nogle af jer nok har været kunstnere lidt længere, end jeg har. Nok også før jeg blev født, nogle af jer. Så det er med meget stor stolthed, at jeg kan få lov til at komme her i dag, som en af de nye drenge i byen, og åbne den her fantastiske event her med så meget kunst. Det er jo unikt for en by som Danmark at have et kunstnertræf som det her. Og det kunne ikke ske andre steder på Fyn. Det kan godt være, at Kerteminde, de praler med at være Johannes Larsens by. Og det kan godt være, at Svendborg, de er hvor I så fine. Assens har egentlig ikke så meget. De prøver lidt dernede. Men Fåborg kan om nogen noget. Og det er skønt at gå op igennem hovedgaden og se alle de her fantastiske billeder, der hænger. Og især at se, hvordan at Handelsstandsforeningen også har været med til at tage imod det her. Så der i stort set alle vinduer, man ser, hænger kunst af lokale kunstnere. Og når man så ved, at der også bor anerkendte kunstnere, som Kjeld Moseholm og så videre, som sætter Danmark om nogen på landkortet her i den her by her, så er det meget, meget stort for mig at kunne få lov til at åbne et event, som på 13 eskalerer med en kæmpestor fanisering hernede, med anderledes ting, som jo ikke er traditionelle. Når vi ser den her vandflaskeopsætning hernede bagved, vi stod og snakkede om det var indhegnet vand. Snorene var egentlig ikke ment, hørte jeg, fordi de skulle have stået af sig selv, de her flasker. Jeg synes bare, det giver det sådan et smukt. Det er jo nærmest Storebæltsbroen i højden, hvor alt vandet er samlet i midten. Eller herovre bagved, hvor jeg hørte, at det her meget, meget smukke billede, som ved første øjekast ligner et Marimekko-stykke stof, eller et stykke smuk IKEA-stof, som kunne koste spidsen af en jetjager, hvis det var købt uden for IKEA, var lavet med sovsekulør. Så på den måde så bliver vand og flydende væsker til temaet for det her kunstnertræf her, med havfruer og fisk, og I står nogle af jer oven på døden her i midten, og jeg tror godt, man må. Ej, du må gerne. Bare blive stående. Endelig stående. Så med stor glæde, stor stolthed og stor fornøjelse vil jeg sige tillykke til Fåborg med det her fantastiske kunstnertræf og erklære det for åbent. Skål!